mere end det der. Giv mig lige tegnet. Jamen jeg skal se det bygget op hele vejen. Og den der, den skal slå sådan der til mig. Kom. Sådan der, ja. Godt. Så tror jeg du på. Okay, gutter. Ja, husk I venter. Jeg siger til, når I må køre. Ja. Perfekt. Ja, du kører. Nu. Ah, det er godt lavet, Hars. Nielsen, du tvinger ham ud i en god scoring. Godt, Nielsen. Du dækker målet fint. Ja. Skud der. Nielsen. Klasse. Nu. Godt lavet, Hars. Ja. Nu. Så napper han en ekstra bold for at få tur med. Det er meget godt tænkt. Kom, Nielsen. Godt. Sådan der. Der skal være lidt smerte i at have scoret, Nielsen. Fucker. Godt, Nielsen. Nu. Selvfølgelig, Nielsen. Så lige undskyld, Hars. Det gør ikke noget, Svend, så. Det er stærkt. Nielsen, vent lige lidt. Hvad gør du af fejl der? Nej, Nielsen. Du kommer for sent. Det bliver sådan noget her. Undskyld, jeg kommer her. Jeg skal se vildskab. Jeg skal se det der agerighed. At den der bold, den må han bare score på. Kommer du stormende ud i ham der, som det store brød, stærke fyr, som du nu er, så Felix, den tøsdreng, han skider af bukserne, der ved jeg. Så bliver hans afslutning ikke lige så god. Hvis du giver ham tiden, og du giver ham friheden til at stå og lege lidt med den, og bare kæle den ind, så er der sgu mål. Okay? De skal ikke have chancen. Du må gøre forskellen der, gamle. Ja, vi kører. Hov, vent lige lidt. Hvad sker der der? Fortæl mig ordret, hvad der sker, fra når han starter, og du kommer ud, og hvordan tror du hele chancen ser ud for mig? Ja? Du kommer hurtigere ud. Du har en mission. Det er så tydeligt at se. Han kan se det. Når han kan se det, så kan jeg også se det. Og omvendt. Du kommer ud, du dækker målet fint. Lige pludselig så er målet på størrelse med en tændstiksæske, i stedet for et 7-mandsmål. Så tvinger du Hars til at sætte den yderligt. Chancen for Mars, eller Hars, han misser det der. Den er kæmpe stor, og han skyder ved siden af. Ene og alene din fortjeneste. Den er lige så god som redning, selvom du er fra den. Okay? Super. Sådan der, ja. Fuck, hvor lækkert, mand. Det er det der, jeg savner hos ham. Ja. Det er lige undskyld, Felix. Godt så den, Hars. Godt kommet ud. Ja, vi kører. Kan du se det? Ja. Kan du se, hvor stor forskel der er? Det er faktisk, jeg vil sige, det er sådan her, det er 80% bedre. Så meget er det.